Πάντοξ, για να είναι σούμποχος. Γεια σας, παιδά μου. Δεν είναι αίμα, αλλά ο Πάντοξ. Max, som kører de her 50 km, som fandt flere af de her sektioner, som vi stod og kører.
Han har rykket op og kørt 65'er. Han har fået ham til at sætte det senere i aften. Det er en match, der kører ind her med 5 omgang igen. Og så er der altså til straf på. En lille pokal til børnene. Og så selvfølgelig det her fællesspillet. Nogle af pigerne og beviset på, at man har kørt den jyske bank. Lukas Hagerlæk, Bankbøl Mængden, Mati Jørgensens voldsomme tempo. Han støtter roligt i løbet, meter for meter. Omgang og kvart gang med den jyske bankbolsen. Med Mati Jørgensen, Lukas Bøl, Lukas Mikkelsen på 3 første pladser. Så er det Malone Jacobsen. Albert Nebor 5-6, Jens Aukler, 20 Lukas Pedersen, Mads Fredsøer 8, 9 Lukas Sørensen, Lukas Sørensen 10, 11 Markus Christiansen, så er det Bælge Lukas Bundersen, nummer 12. Nogle banditter. Lad os se, hvorfor to på Havnsvig.